hvor de sådan er startet over på skulderflexen. Så blev lidt stille derinde, så der var en tidens stille. Det var fantastisk, udover lige, der var lidt med mikrofonen, men ja, jeg blev sgu rørt, og tak for den video, jeg lavede, og fantastisk at kunne sige farvel, det er jeg mega glad for. Jeg regner med, at det var på gensyn også, ikke? Præcis, på gensyn, som jeg siger, der går lige nogle år, jeg håber, jeg gør det godt, men 100%, hvis klubben her var tilbage på et tidspunkt, så er jeg klar for det. Og ellers hurtigt, hvordan er det sådan at være her i parken på den her måde? Du har været 100 gange før, men så på den her måde? Ja, det er specielt på en eller anden måde, altså nu... Ja, det er underligt på en eller anden speciel måde, men det er stadig fedt at være tilbage, og jeg støtter holdet som fan nu, så ja, forhåbentlig kan vi få en sejr nu og få en god start. Tak for det. Held og lykke i Tyskland. Tak.